Vi afholder regionsmesterskab til DM i Skills inden for personvognsmekanikere. Igennem 6 forskellige opgaver, hvor de så kan få opnå forskellige pointscorer, og ud fra det bliver der så fundet en 1-2-3. I går var vi på et virksomhedsbesøg hos Formula Auto, hvor vi både fik et meget, meget fint værksted at se og høre om, hvor anderledes det er at skrue på sådan nogle biler kontra nogle af de biler, vi har stående her. Selvfølgelig er det en konkurrence, det er det, det handler om, men Skills kan også sagtens handle om, at vi kan få nogle gode bekendtskaber, vi kan få nogle sociale samvær, og ikke kun være konkurrenter. Når vi så sidder herinde, det ene hold, og når det andet hold er inde, så sidder vi og snakker om vores interesser, og hvad vi ligesom har oplevet ude i virksomheden, og sidder og griner lidt, og altså, vi bliver på en eller anden måde rustet sammen, og det bliver også hjulpet til, at vi havde den turen der i går, og det med, at vi har ligesom noget socialt, hvor vi sidder sammen og spiser både morgen, middag og aften. Altså, man lærer nogle nye mennesker at kende, og det synes jeg er super.